Hej Lars. Her er lidt af opstillingen med potteren. Vi snakkede om, at jeg gerne vil have din venstre underarm og højre underarm her til at være mere lige linje med skaftet, som kører her. Og så snakkede vi om, at jeg gerne vil have ansigtet til at være parallel med jordoverfladen. Og toppen af ryggen lidt mere flad også. Det lavede vi om i opstillingen her. Hvor vi fik hænderne eller albuen lidt ind. Sådan her. Sådan mere lige linje. Toppen af ryggen blev fladere. Og ansigtet er parallelt med jordoverfladen. Det ser rigtig godt ud. Opstillingen med chip og pitch sender jeg dig et link til, hvor min kollega Martin Kold fortæller om grundopstillingen der med hjernene, som jeg viste dig. Så talte vi også om pitchet. Hvor jeg gerne vil have, at du ligesom releaser mere med kroppen. Og der har jeg et godt billede her af Tiger Woods. Her. Hvor du kan se, at han svinger den tilbage, ligesom du gør. Så prøver jeg så, i stedet for at release lidt mere med kroppen, og køllen forsvinder ind. Og det er mærke til, hvor åben køllen er her. Og det er det, der får ham til at få bolden i luften. Køllen lukker ikke i, den bliver holdt af kroppens rotation. Ja, som sagt sender der et videoklip med, som Martin Kold har lavet, som viser grundopstillingen i chip og pitch. Det var alt for den gang. Vi ses forhåbentlig snart. Hej.